Vi har købt en ø i Sverige, som vi står på lige nu, og vi har lavet den her video, som viser hele processen fra idé til køb af den her ø her. Og så kommer vi også til at vise øen i den her video, og husene og sådan noget, så vi håber, I vil se hele videoen. Ja, I kan jo vælge at subscribe til den her YouTube-kanal, fordi vi kommer til at lave det her til en serie. Så kan I allerede se episode 2, 3, 4, 5, som kommer derudad. Vi har også lavet en Instagram-profil udelukkende til den her ø, som I også kan gå ind og følge. Der kan man se lidt mere tæt på, lidt mere behind the scenes, lidt mere løbende. Så det håber vi, I vil. Den hedder bare Trierholmen, for det er nemlig det, øen hedder. Yes. Og der er også et link til den nede i beskrivelsen. Men nyd videoen! Vi ligger i Sverige i en Airbnb og venter på, det bliver næste dag, fordi at i morgen, der skal vi ud og kigge på en ø, som vi har fundet online. Og det er anden gang, at vi skal se den. Vi har set den før, men nu skal vi se den igen. Nu skal vi se den igen. Det bliver spændende. Og vi skal måske også beslutte os i morgen, Emil. Hvordan vi kom på den her sindssyge idé, det kan du sige, Emil. Ja, altså det er en lidt sjov historie, fordi at vi sad bare og scrollede på Instagram, og så vi, der var en ø til salg. Og så sendte vi den til hinanden, og nu skal vi ud og se den. Ja, så det bliver rigtig spændende. Altså, ja, så må vi se, om vi køber den. Ja. Der er 2 sommerhus på øen, og det ene af dem trænger sin kærlige hånd. Vi må sove, og så må vi se på det i morgen. Ja. Godnat. Godnat. Velkommen til. Nu er vi kommet ind ad bommen her, og nu skal vi bare gå den her vej ned. Der er cirka 200 meter eller sådan noget, ikke Emil? Så skal vi gå den der vej ned, og så er vi ved bredden, hvor vi så kan hoppe i en båd, som medfølger til øen. Den følger med øen. Så kan vi hoppe i den, og så sejle ud til øen. Så ja, vi har jo allerede set det 1 gang. Ja. Og hvis det er, vi beslutter os for os, efter vi har set det nu, at vi gerne vil have det, så kan vi faktisk allerede underskrive i morgen. Så kan vi allerede underskrive i morgen, og det er sådan i Sverige, at når man underskriver, så er det bindende med det samme. Og så er ikke de der hverdage, hvor man kan fortryde. Lige præcis, og så kan det faktisk være, Emil, at vi har en ø i morgen. Det lyder helt sygt, men ja, skal vi ikke bare gå derned af? Jo. Ja. Ja, altså vi har jo nogle naboer, Mikkel. Dem har vi ikke mødt endnu. Nej. Men som I kan se i baggrunden, der ligger altså en tømmerflåde, og det er en af naboens tømmerflåde. Vi har også en et eller andet sted i krattet. Men vi kommer til at skulle bruge tømmerflåde, fordi hvordan fanden får vi møbler over i den lille rojolle der, Mikkel? Jamen det ved jeg ikke. Ja, vi skal bruge et tømmerflåde, Emil. Det kan være, at hvis vi sådan virkelig samler os ind på de nye naboer, ikke også, at vi må få lov til at låne den der. Den ser lidt røget nu. Ja, det kan det komme. Ja, kom her. Så vi vil være nede ved bredden, og vores forældre holder faktisk allerede i bilen der, og det er fordi, at de var sådan, altså hvad har I gang i, knægt, ikke? Ja, altså det, vi skal lige med at se, hvad der I har gang i, og så, ja, de troede ikke rigtig på os, da vi selv til at starte med. Men nu er de med, nu er de med for at se, hvad det er for noget, vi har kigget på. Her, der holder en nabos båd, og så er det faktisk den båd derovre, Emil, der hører med til øen. Det er den, der følger med. Det er den, der følger med. Og hvis vi lige hurtigt kigger der i baggrunden, Emil, så er øen faktisk derude. Ja, Mikkel, jeg tror sgu, det er tømmerflåde. Er det vores tømmerflåde? Jeg tror, det er vores. Den ser ikke super god stand ud. Hvad gør vi der? Er det så vores tønder, der også ligger der? Det ved jeg ikke, men vi skal lige over og se båden i hvert fald. Ja, det er den båd, der hører med til øen derude, og der er utrolig lavvandet i dag, så det er ret nice. Ja, det var faktisk den der, vi også var ude i første gang. Ja. Ej, prøv lige at se. Wow. Fuldstændig sindssygt. Nå, men ja, vi kan lige hurtigt kigge på den. Jamen, vi kommer ned til bredden, og der holder den flotteste båd jo. Altså, vi er rimelig begejstrede over, at der følger en båd med til øen, hvis det er, vi køber den. Lige indtil vi så opdager, at der faktisk er huller i båden. Ej, der er kraftigt med hul i. Der kom hul i. Er det den her båd, der følger med? Den er gået fra hinanden. Jamen, så bliver det faktisk lidt mere interessant i dag at komme ud til øen, end det var, da vi så på den første gang. Ja, der er alligevel et par 100 meter ude. Hvis der er hul i, så er det en af os, der skal være hurtig med spanden. Ja, men det bliver spændende, fordi i dag der er det første gang uden ejendomsmægler, så vi har faktisk bare fået nøglerne i hånden, og så har bare sagt, at der leverer vi bare tilbage i morgen. Så vi skal selv finde ud af, hvordan vi gør det der. Sidste gang, der var ejendomsmægleren så sidder og roer os ud. Det var lidt sjovt. Det var sådan en ung ejendomsmægler. Det var første gang, han skulle det her, og han havde det hårdt, da vi kom igen. Det havde han. Yep, den går jo hele vejen herhen til. Sådan der. Vi har fundet sønderen, den er lige der, man kan ikke rigtig se det, men okay, man kan se lidt, der pibler vand ind der, så det bliver noget interessant at komme helt derfra og helt derude, uden ligesom at synge i. Ja, det bliver spændende. Ja. Nå.
Se, jeg skal lige hurtigt. Men Ja, så skal vi jo væk derfra, ikke? Yes, og så skal du lige passe på klemmen derovre, så vi ikke laver en svensk Titanic. Ja, nu er vi jo så på vej hen mod klippen. Ja, fordi jeg skal lige være om her. Det er faktisk ikke super godt, det derovre. Det kan være, enten hvis vi ikke ender med at synke, så kan det være, at vi ender med at bare skulle sejle over med 1 år. Så. Det kommer ikke til at ske. Okay. Vi er da kommet et godt stykke fra land nu, må man sige. Ja. Og godt på vej. Vi finder jo ret hurtigt ud af, at der faktisk er naboøer, hvilket er lidt atypisk, men vi har altså naboer, øer, som ligger rundt omkring. Ja, og det bliver jo lidt spændende at se, hvem de er, dem der bor der, og om vi i fremtiden skal øhoppe og drikke øl sammen og sådan noget. Ja, det skal nok blive hyggeligt. Ja. Sådan der. Kan jeg overhovedet komme ned her? Ja. Min ben kan ikke nå. Vi har sgu da en sandstrand. Ja, det skete det også. Prøv Vi har lige fundet ud af, at vi har en sandstrand. at se her. Vi har en sandstrand. Det er da alligevel penge værd. 2 palmer op. Så er det hjemme. Mikkel. En ting, som jeg ikke lige har overvejet. Mm. Vi kan ikke en skid svensk. Og vi står på en ø i Sverige. Ja. Det bliver vi nødt til at øve os på. Vores naboer er svenske. Ja. Det går ikke, det her. Nej. Så skal vi lære at snakke svensk og shitballer og vælge bra. Hvis vi vil låne en gaffel eller et glas syltetøj på et tidspunkt, så skal vi jo ligesom vide, hvordan man beder om det. Ja. Det må vi lige på. Det er vores mission. Det er at lære svensk, så der kan I jo komme med på rejsen. Og hvis man lige kigger i baggrunden, så ser man 2 røde hus. Så er vi kommet ud på øen, og prøv at se her. Wow. Altså, det er næsten ikke... Man kan næsten ikke tage det ind, fordi det er så smukt. Bag med mig her, der er den rigtig fine hytte. Det rigtig fine sommerhus. Og bag med mig her, der er det andet sommerhus, som trænger til en lidt kærlig hånd. Og der er et projekt, der venter. Og så er der et toiletskur derovre. Om det er et stort projekt, der venter? Altså, jeg vil da sige, at hvis vi køber det her sted, så er det et stort projekt, der venter. Så bliver det noget af et projekt, og vi kommer til at tilbringe rigtig meget tid herude. Ja, det gør vi. Men det bliver også hyggeligt. Der er nogle bær. Det er tyttebær. Det er simpelthen smukt. Wow. Vi står lige og tager det hele ind og kigger lidt rundt. Men det tegner positivt indtil videre. Det gør det. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor Mikkel er lige nu. Han er et eller andet sted på øen. Det er altså sommerhuset, der trænger til en kærlig hånd. Og jeg lægger lige de tyttebær lige her på bordet her. Sådan der. Okay, de triller ned. Men vi har dronen der, fordi vi lige skal optage lidt. Men prøv lige at se her. Hvor er her smukt. Hvad siger du, Mikkel? Der var maling. Der var maling. Ja, simpelthen. Det her, det er så den hytte, der trænger til lidt et kreativt touch, må man sige. Ja, det er mildt sagt. Det er det godt nok. Prøv at se her. Så, og det er jo alt er købt, eller det er, hvis vi køber det, så er det købt med løsøre. Så det vil sige, at den her er vi så heldige at få med, og vi er så heldige at få den her med, og de der 2 river, og det er super fedt. Jeg vil så sige, at jeg tror, vi måske kan bruge 10% af det, der er her, så vi kommer til at stå for at skulle fragte den her. Altså, det bliver noget af et projekt at skulle fragte sofa og stole og alt muligt ned i den lille båd der. Og noget andet, Mikkel, det er, at der er mange træer på øen her, og ja, det skal vi også, der er et af dem, der truer rimelig meget. Skal vi lige prøve at se det? Jeg har lige lagt nogle tyttebær der, hvis du vil spise. Det er tyttebær? Det er tyttebær. Det må man da ikke spise, må man da? Det må man da gerne. Har du smagt dem? Kender du ikke tyttebærmejer fra Emil fra Lønneberg? Jeg har smagt dem. De er bare meget sure. Du har smagt dem, okay. Ja. Så hvis du krasser død om lige om lidt. Ja, det er ikke alle bær, man må spise. Men prøv lige at se herovre, Mikkel. Over ved det... der var jeg lige ved at vælte. Prøv lige at overveje at sidde der og kigge ud mod vandet der. Ja. Der er en bålplads, der er blevet brugt her. Vi vil gerne have lavet det lidt pænere. Har du set, at der følger en grill med? Er der en grill? Ja, prøv at komme. Hold lige kæft. Men prøv lige at se, Mikkel. Ja. Det træ derovre, ikke? Kan I se, hvordan det læner sig op af den nye toiletbygning? Og rødderne, de er allerede på vej op. Og rødderne og det pæne sommerhus. Det, som er sat i stand for 1,5 år siden. Det er fandme tyve. Det skal vi i hvert fald have kigget på. Der er nogle rimelig spændende og farlige projekter, men... Jeg tror... Ej, prøv lige at komme, For det første, så tror jeg, at den er cirka 10 cm for at ramme. Og prøv at se, hvordan de har
set, hvordan de kunne løse det. De har smidt en cementblok på roden, og så håbet på, den holder. De har smidt, ejerne af øen har smidt en cementblok på roden, eller rødderne. Ja, det, altså, prøv at, det er jo allerede dumt til at gå galt. Altså både det med båden, og nu det her med den der cementblok for at holde et træ tilbage. Jeg vil bare sige, Emil, hvis jeg fortsætter med sådan nogle løsninger her, ikke? Så ved jeg ikke engang, om jeg synes, at det er så fedt, som det ligesom så ud på Instagram. Ja, det, altså, hvad er det lige, der venter på os? Oh my god. Jeg tør faktisk ikke engang gå her, fordi hvis det, at jeg går her lige pludselig medfører. Jamen, vi har ikke underskrevet det nu. Nej, men prøv lige at se, vi kan vinke til naboerne over på naboøen. Det er simpelthen toiletskuret. Og det er faktisk et, der lige er lavet nærmest. Vi spurgte ejendomsmæleren, how do you go to the bathroom? You shit in a bucket. Ja, altså det er jo lidt primitivt herude, kan man sige. Der er et toiletskur, så man kan ikke gå på toilet indenfor. Men det skal nok også blive fedt. Det skal blive hyggeligt. Vi skal lave det til et paradis, det her. Vi vil gerne beholde viben af, at det er sådan outdoor og lidt primitivt, men det skal bare være lækkert samtidig med, ikke? Bingo. De har sørget for, at der er duftspray herude, hvis man skulle lægge en dej. det synes jeg er fedt. Og så har de ikke særlig meget toiletpapir tilbage, så det vil også sige, at de har brugt det flittigt på en eller anden måde. Men og så er der en lille håndvask. Ja, en lille håndvask og et skab. Ja. Så står vi foran det fine og istandsatte sommerhus. Nok ikke med møblerne indvendigt, men det får vi gjort fint. Der er jo faktisk herovre. Der er der en vandhane. Prøv så her. Den virker så ikke lige nu, fordi jeg tror ikke, at pumpen virker. Nej, men der kommer en udendørs bruser, tænker vi. Ja, der kommer, ja. Og så får vi det jo også ført ind. Jeg tror, den her fører vand ind i huset, så man ligesom også kan vaske hænder og vaske op og sådan noget. Og så er grillen altså derovre. Der følger simpelthen en grill med. Den står bare lige der. Grill. Den bliver brugt. Hvad laver du? Jeg tænkte bare, om man kunne se, hvad de har fået sidst. Men det kan man ikke. Eller nej. Dufte, men det kan man ikke. Okay, yes. Der er noget om derinde til, der går vi ind lige lidt. Men der er simpelthen en trappe ned der. Og så er der en lille stenstrand dernede. Lige pas på, at du ikke falder ned. Det vil ikke være godt at få på video. Der er en stige ned derovre. En træstige. Den får du mig ikke til at tage ned. Nej. Det skal vi ikke gå ind for. Jo, lad os gøre det. Så skal du lege ejendomsmægler nu, jo. Ja. Fordi det her, det er uden ejendomsmægler. Så her, der har man sådan en lille hyggested. Ja. Og det er sikkert der, de har siddet og spist, mens de så har fået grill med der. Ja. Og så er det her døren ind, og man skal ikke være særlig høj for at komme ind. Men det er hyggeligt nok. Ja, det er charmerende. Og så er der simpelthen, hvad hedder det? Der virker heller ikke noget. Ja, der er vandhane, køkken. Og prøv at se her, prøv at se her. De har lige glemt en hot chili og en sennep. Og det følger med simpelthen. Jamen altså, når man køber et sted som det her, så følger alle løsører med. Det er inventar lige alt fra tallerkener, kopper, sofa, en gammel dartskive, men det er altså også en gammel ketchup. Ja. Så det skal vi også have smidt ud, hvis det er, vi køber det sted her. Men der er faktisk rigtig, rigtig fint trægulv nede under de tæpper her. Ja, også hvis man kigger på det her område herovre, så synes jeg altså også er meget fint. Ej, det var sygt. Ej, jeg var faktisk inde og kigge tidligere, der kommer til at følge alle mulige sådan retro-ting med. Kæft for fedt. Det er sådan en, den kan man jo gøre. Fedt. Boom. Ja. Smukt. Det skal nok blive rigtig godt, det her. Der står en generator, som kører strømmen. Vi skal have solceller på. Det bliver også et projekt. Ja, det skal vi have. Det bliver et projekt. Ej, prøv at se den der. Ej. Prøv at se alt det her. Så kan man lige få en givernakke en gang imellem og noget kaffe. Vi skal købe den ø her, Mikkel, kan jeg sige. Det kan udelukkende på grund af det. Det er jo allerede equipped med det hele. Sindssygt. Prøv at Ej, der er en grill. Nej, det er en panini-grill. Ja, det tror jeg da. Hvad er det der? Ej gud, vi har jo slet ikke set, der er lidt rengøringsting og sådan noget. Nu skal jeg lige sige, sidste gang vi var her ved ejendomsmægleren, der gik vi rundt og rådte i, hvad har du fundet? Den følger jeg også med. Kigger det? Jamen det er også lidt mærkeligt, ikke? Så har de stået og kigget ud på de andre. Men det er en ordentlig mobbedreng, den her. Ja, den er rigtig kigger. Den kan noget. Sygt. Og det var altså køkkenet, det her. Rigtig, rigtig fint. Hyggeligt. Men der skal nye møbler til. Der er et elskab der. Yes. Og så træder vi ind i stuen. Men der er nogle møbler, der skal udskiftes. Det er der altså. Ja. Og se herovre. Der har vi allerede sådan en varmer ting her. Og Mikkel. Støvsuger. Ja. Har du tænkt på, hvordan vi får nye møbler herover i en robåd med plads til 4 personer? Nej, og hvordan vi får dem her væk? Det bliver spændende. Jeg tror, den der sofa der, som er lavet med robust træ. Ja, jeg tror, vi skal bygge en tømmerflåde. Og så skal vi være mere end os til at få løftet det ud, det er helt sikkert. Vi har nogle venner og noget familie, der vil hjælpe os. Det er helt sikkert.
Ja, men det her der er altså stuen. Rigtig, rigtig hyggeligt. Prøv lige at overveje den udsigt her. Prøv lige at overveje den udsigt der. Det bliver man seriøst ikke træt af. Det gør man ikke. Hyggelige små falske blomster. Cool. Det går jeg indenfor. Hvad har du fundet? Hvad har du fundet? Nej. Så når det bliver vinter. Det er fandme rent. Det, om vinteren, ikke, der bliver det, der kommer der is på søen, og det gør det lidt nemmere i forhold til transport af visse ting. Men det gør altså også, at man kan skøjte på søen. Det er ret cool. Og det her er det soveværelse. Her der soveværelser, det ser faktisk rigtig godt ud, synes jeg. Prøv at se farverne og sådan noget, og altså alt er, også trægulvet er mega fint og sådan noget. Og så er der 2 senge, og så udsigten også her. Og et spejl der. Og så, det ligner faktisk, de næsten er ret op til os. Prøv at se, det hele ser lidt nyt ud, faktisk. Ja, men det er nymalet det her. Der er selvfølgelig bare lige hver dagen. Det er noget af et projekt, men hold kæft, det bliver fedt det her. Hold kæft, det bliver fedt. Mikkel, ja. Er det noget, vi skal gøre det her? Vi skal jo beslutte os. Ejendomsmæleren er her ikke. Mor og far er her. Det ser ud til, at de også er vilde med det. De begynder nemlig også at lægge små planer og så videre. Skal vi gøre det? Skal vi gøre det? Det er i morgen, vi så kan underskrive. Det er også nøjeren, ikke? Altså, det er lidt nøjeren at stå på en ø, og den her ø kan blive vores. En ø, så køber vi en ø i en sø i Sverige. Med 2 sommerhus på. Det er røv, og det er røvnøjeren. Jeg synes, vi gør det. Godt. Det er en deal. That's a deal. Vi bliver øejere i morgen. Det er sygt. Okay, ja, vi gør det. Brødrene Trier, øejere. Det er noget, ikke man nu, kan se. men i morgen. I morgen? Ja. I morgen. Ja, så skal vi lige sætte den der. Det er vores ø i morgen. Ja, der har vi besluttet os for. Ja. Så ja, det bliver spændende. Farvel. Vi gjorde det simpelthen. Vi har købt den her ø, Emil. Det er lige her, hvor vi sidder. Det er vores. Og vi kan nu kaldes øejer. Emil, du kender mig lige øejer. Goddag øejer, du må også lige kalde mig det. Goddag øejer, Emil. Tusind tak. Det ringer godt, synes jeg. Det klinger godt. Det klinger godt. Men det er jo fuldstændig vildt, altså. Er det her genialt, eller er det røvdumt? Se, det er jo lige det ved vi jo, ikke? Det er enten genialt eller røvdumt. Det er, og de 2 ting ligger meget tæt op ad hinanden, ikke? Det var simpelthen den her video. Det var afslutningen på den. I kan godt glæde jer. Det kan jeg lige så godt sige. I kan glæde jer til episode 2. Der går vi allerede i gang med at male og bygge og alt muligt. Det er mega sjovt. Vi har de vildeste planer herude, og vi gør det til en serie på den her kanal, Emil. Så I kan godt glæde jer til afsnit 2, som Emil han siger. Ja, så husk nu, gå ind og subscribe på kanalen, hvis I gerne vil se episode 2, 3, 4, 5, alle derude og så videre. Og hvis I gerne vil have lidt mere behind the scenes, lidt mere tæt på, lidt mere omkring øen, og hvad vi går og laver sådan generelt, i stedet for en enkelt video, så gå ind og følg vores Instagram, som vi har oprettet specifikt til den her ø. Den hedder Trierholmen, som der står her på skærmen, og der er også et link til den nede i beskrivelsen. Gå ind og følg den, det kunne være rimelig hyggeligt. Og så hvis I har nogle idéer til stedet herude, så skriv det meget gerne nede i kommentarfeltet, fordi vi har sådan lidt, vi vil gerne bruge jeres hjælp også. Ja, så, det kan være alt fra en sauna til en hjemmebiograf til en udkigspost. Okay. I skal bare være kreative, vi tager det til os, og så ses vi. Så ses vi i afsnit 2 fra Dalen. Hej!